Her står vi jo ved en af de helt store helte fra udfaldet fra Fredericia, nemlig general Olaf Rye. Olaf Rye blev kaldt generalen med det gode hjerte af sine soldater. Han var højt, højt respekteret, og han kunne noget, der hed, ja, i dag hedder det synlig ledelse, det vidste man ikke, det hed dengang, men det var han rigtig god til. Han deltog i mange slag, han fik ikke så meget som en skramme, og så udtalte han, den kugle er ikke støbt, der kan ramme mig. Så ved vi jo godt, så begår man hybris, og så kommer der jo nemesis derefter. Og det gjorde der. For under kampene om Tralleskansen, der er det Olaf Rye falder. Og det er 200 meter bag ved hans mindehøj her, der står der en granitsten, hvor der står, det var her, han faldt. Det kan nok diskuteres, om det nu er helt korrekt, men lad nu det ligge ved denne lejlighed. Her er hans mindehøj, og jeg slår fast med det samme. Olaf Rye er ikke begravet her. Han er begravet på Garnisonskirkegård i København. Men indimellem hører man nogle mennesker, der tror, han er begravet her. Det er han ikke. Men han faldt som sagt, og der er stor mystik også om, hvordan han faldt. Og det er en anden historie, som vi kan vende tilbage til. Men Hans Rye, eller Olaf Ryes mindehøj her, hvert år den 5. juli, så kommer hæren og lægger sin krans her den 5. juni om aftenen.